Avedøres kyst bestod engang af et frodigt landskab af små holme. Dengang fik naturen lov til at vokse vildt. Men i 1964 blev de grønne oaser erstattet af Danmarks største erhvervsområde, Avedøre Holme. I dag et af Nordens største og mest eftertragtede erhvervsområder. Og nu er der brug for mere plads. I Hvidovre Kommune er vi både visionære og nyskabende. Derfor vil vi skabe et af Nordeuropas mest innovative og grønne erhvervsområder. Vi vil genskabe holmene som et moderne erhvervsområde, side om side med et rekreativt kystlandskab. Med plads til grønne og innovative virksomheder. Den grå og hårde kystlinje bliver sikret mod stormflod med grønne og frodige kanter. Fremover kan man nyde naturen, både ved, på og under vandet. Fra rendyrket erhvervsområde til synergi mellem erhvervsliv, fritidsliv, plante- og dyreliv. Det nye område, Holmene, bliver Danmarks grønne vækstmotor, et internationalt varemærke. Her ligger Green Tech Island, Holmen, der skal bidrage til at gøre Danmarks hovedstad til en af verdens grønneste. Holmene kommer til at ligge i cykelafstand fra København. Det er fremtidens erhvervsområde, med holme, der er forbundet og alligevel helt forskellige. En vision om at skabe et af Nordeuropas mest innovative og bæredygtige erhvervsområder i fremtidens grønne hovedstad.